Ja, så er vi tilbage med episode nummer 101, fordi nemlig, jeg bliver ved med at lave flere vlogs. Det var noget af en cliffhanger i går, da jeg spurgte, om vi måske skulle ses igen i dag. Det skulle vi. Nå, i dag er der ikke sket alverden, men der er alligevel sket lidt. Jeg har fået noget med posten. Jeg har fået et nyt kamerastativ. Magen til det, der gik i stykker for et par uger siden, så lad mig lige prøve at sætte det på. Men lad os lige tage introen. Okay, nu skal vi se, om den her den er lige så god som den anden, jeg havde. Sådan der. Nu er vi tilbage med det nyt kamerastativ, der minder ret meget om det gode gamle. Det føles en lille smule mere cheap, det her, men det giver meget god mening, for det var også en lille smule billigere. Jeg tror godt, der er nogle dele, jeg kan tage fra det gamle kamera og få over på det her, hvis det er, jeg synes, at det er for meget. Nå, men hvad der er sket i dag ellers, jeg har haft en yderst afslappet dag, fordi hele dagen lang har jeg gået og tænkt over, om jeg skulle blive ved med at lave vlogs eller ej. Og så lige nu har jeg besluttet mig for at blive ved. Så jeg har ikke alverden at byde, fordi jeg har ikke rigtig filmet noget i løbet af dagen, men jeg har tænkt over noget, som du kan se og måske også kan tænke lidt over. Fordi nogle gange, og ret ofte faktisk for tiden, så tager jeg metroen på arbejdet. Altså hen til arbejdet. Og så, når jeg står derude og stiger ud af toget, så har man ligesom et valg. Fordi man skal op til overfladen, men tager man rulletrappen, eller tager man elevatoren. Whoop. Og selvfølgelig, når man har en klapvogn med, for eksempel, hvis man nu har kalde med, ikke at jeg har kalde med på arbejde, men nogle gange har jeg kalde med, fordi den fokuserer et mærkeligt sted. Hallo, fokuser på mig. Nej, har det alt sammen lige været ud af fokus? Nå, det håber jeg ikke. Nå, men selvfølgelig, når man har klapvognen med, så tager man elevatoren op. Men jeg ser virkelig tit folk, der bare løber hen og tager elevatoren. Så det er ikke fordi, de virker ikke til, at de har dårlige ben. De har i hvert fald gode nok ben til at løbe hen til elevatoren. Og så tager de elevatoren op, og jeg tænker bare, du har ikke nogen klapvogn, du er ikke i kørestol, du har ingenting andet end dine ben og dit korpus at slæbe rundt på, så hvorfor tager du ikke den der trappe op? Jeg bliver tit lidt irriteret på dem. Men forleden, i går eller i dag, tænkte jeg, hvad nu, hvis man kigger på sådan rent miljømæssigt, hvor meget CO2 belaster det at tage rulletrappen i forhold til at tage elevatoren? Og når man tænker over det, så bliver det hurtigt lidt kompliceret. Men lad os bare som et tankeeksperiment sige, hvis nu, at du kun er én person, hele stationen er tom, og du skal op til overfladen. Er det så bedst for miljøet, at du tager rulletrappen op, eller at du tager elevatoren? Og her vil den kvikke seer nok sige, rulletrappen kører hele tiden. Ja, men hvis vi nu forestiller os, at rulletrappen ikke kører, og den først aktiverer, når du går hen til den, og så kører den derop. Og det samme gælder elevatoren, fordi det er sådan, elevatoren virker. Hvad ville så være mindst belastende for miljøet, sådan rent CO2-mæssigt? Og det er jo så et rimeligt simpelt regnestykke, selvom jeg ikke kender svaret, så er det rimelig simpelt. Det er én person, der skal op. Men det bliver jo selvfølgelig kompliceret af, at der er mange mennesker, der skal op hele tiden. Så hvis alle skal tage elevatoren, så skal elevatoren jo køre hele tiden. Og den skal være større, der skal folk vente længere. Og jeg ved ikke, hvor jeg vil hen med det, men det er noget, det jeg tænker over ret tit, mens jeg kører i metroen, hvis ikke jeg sidder og læser en bog, eller tænker over noget andet. Så tænker jeg over, hvad for en af de to ting er mindst CO2-belastende. Og hvordan regner man det ud? Fordi er det strømmen, de bruger? Bruger den ene mere eller mindre strøm? Og gør det en forskel, om man skal op eller ned, både med rulletrappen og med elevatoren? Jeg gætter på, at rulletrappen bruger det samme strøm. Men hvad med elevatoren? Bruger den mindre strøm på at få den ned? Har du et bud på et svar? Så skriv det meget gerne ned i kommentarerne. Og ellers, så ses vi i morgen.